Ja, godmorgen og velkommen til UH Talks her den 20. september 2019. Vi har i dag besøg fra, med Bo Bjerring Sørensen fra Rigshospitalet og Glostrup afdelingen ved Smerteklinikken og Trine Moskov Poulsen fra foreningen af CRPS, der arbejder. Og vi skal høre lidt om kronisk regionalt smertesyndrom, eller CRPS på engelsk. En lidt gådefuld lidelse, som i hvert fald har sat grå hår i mange af mine kolleger som børnelæger, men også noget, hvor vi også har kunnet gøre noget. Det vil I indføres lidt videre i her, så værsgo. Og husk nu, at dem, der sidder og kigger på derude, I kan sende spørgsmål ind til os, når vi når så langt på Twitter. Jamen, jeg vil gerne have lov til at sige tak, fordi at, vi får lov til at komme og holde et foredrag omkring CRPS, som jo er en relativt sjælden sygdom, men som er meget vigtig at opdage, fange de rigtige patienter på de rigtige tidspunkter, få sendt de rigtige patienter til de rigtige steder og få dem givet den rigtige behandling. Så tak for det. Som sagt, jeg kommer fra Rigshospitalet. Jeg er klinikansvarlig for vores CRPS-klinik derovre. Udover at jeg også fungerer som neurolog og derfor også er klinikansvarlig for vores klinik for bevægeforstyrrelser og også for vores spasticitetsklinik. Jeg vil løbe en lille smule igennem, hvad CRPS er, og en lille smule om, hvordan er det, man fanger det. Også patogenesen, lidt omkring behandling, og så vil Trine også komme ind på, hvordan det er, at det rent faktisk at leve med det her, med det her smertesyndrom. Men hvis vi starter lidt omkring patogenese og diagnostik. For det første, jamen, kompleks regional smertesyndrom. Jamen ofte er det et eller andet, hvor man får nogle smerter, som kan være udløst af et lille bitte traume. Det kan være en forvridning af en ankel. Det kan være et eller andet. Noget af det hyppigste, det er sådan noget som en radiusfraktur, altså et brud på håndledet. Og i efterforløbet så udvikler man nogle helt abnorme smerter, som spreder sig. Så altså smerter, som er ude af proportion, både i tid og omfang, med selve det underliggende traume. Som sagt er det her noget, som der har haft rigtig mange forskellige navne. Et af de seneste navne, som det her syndrom har haft, det har heddet refleksdystrofi. Det havde også heddet sudexatrofi, og det havde mange andre. Altså i bund og grund, når man går tilbage i litteraturen, kan man også se, at det har haft i omegnen af 70 forskellige navne. Og det, der måske gør det en lille smule forvirrende, det er, at når man skal ind og diagnose, klassificere det her, så hedder det faktisk stadig refleksdystrofi. Men man skiftede altså navn til CRPS, Complex Regional Pain Syndrome, og det gjorde man altså for en del år siden, simpelthen fordi det fortæller bedre, hvad det her syndrom rent faktisk er. En lille smule omkring opdeling af det her smertesyndrom. Vi opdeler det normalt i en type 1 og en type 2. Og med det samme skal det siges, det har ikke nogen behandlingsmæssige konsekvenser, om man har en type 1 eller en type 2. Behandlingen er præcis den samme. Men type 1, det er, hvis det er, at man ikke kan finde nogen nervelæsion, når det er, at vi undersøger patienterne, blandt andet med nervelængdsundersøgelser. Mens CRPS type 2, det er, hvor vi faktisk kan påvise en eller anden nervelæsion, enten på det perifære nervesystem eller på det centrale nervesystem. Så er der også kommet en ny klasse ind, der hedder CRPS-NOS. Og det er lidt som selve udviklingen af den her sygdom. Der ser vi, at med tiden, når man har haft de her symptomer i lang tid, jamen så er der nogle af symptomer, som stille og roligt klinger af og bliver mere intermitterende, det vil sige tilbagevendende. Det vil sige på det tidspunkt, når det er, vi ser patienterne, så kan det godt være, at vi sygehistoriemæssigt siger, at det her det passer bare på CRPS, men når vi går igennem de diagnostiske kriterier, og også når det er, vi undersøger patienterne, jamen så er det svært at få dem til at opfylde kriterierne på det tidspunkt, hvor vi lige præcis ser dem. Og det er derfor, at vi også har en klasse, der hedder CRPS-NOS. Det vil sige patienter, som på et tidspunkt har opfyldt de her kriterier, men som altså ikke gør det lige nu. Men vi har ikke andre forklaringer på de symptomer, patienten har. Hvor hyppigt er det her? Det her det er en sjælden sygdom. Det er en sjælden sygdom. Og grunden til, at der står meget vekslende også i litteraturen, jamen hvor hyppigt incidensen er, altså hvor mange patienter per 100.000 der er, det er også fordi, der har været brugt meget forskellige diagnostiske kriterier. Der er noget, der hedder Atkins Criteria for CRPS. Der er noget, der hedder Wellmans Criteria for CRPS. Der er de gamle IASP-kriterier. Og så er der det, som vi rent faktisk bruger nu,
det, der hedder Budapest-kriterierne, som er de kriterier, som internationalt man er blevet enige om, at det er de kriterier, man skal følge, når der er, man stiller diagnosen. Men det gør selvfølgelig i et eller andet omfang, så afhængig af, hvilke kriterier man har brugt, jamen så vil man have forskellige incidens. Er det muligt at få flyttet den der? I forhold til, når vi så siger, jamen, hvad er så hyppigst? Er det type 1 eller er det type 2? Jamen, i bund og grund, når det er, vi ser patienter, når vi undersøger patienterne, jamen, så er det hyppigst, at vi ikke kan finde en nerveskade. Men er det i virkeligheden, fordi at vi ikke går ned og undersøger de helt bitte små nervefibre? Fordi det kan jo godt være, at der er et eller andet skadesmæssigt er foregået i de områder. Fordi at patienterne, de beskriver typisk, hvad vi ser som egentlig nervesmerter. Altså brændende, jagende, skærende, stikkende smerter. Kvinder, noget hyppigere end mænd. Og så kan det altså ramme alle alder. Det hyppigste, det er omkring mellem 40 og 60 års alder. Men det rammer altså også børn. Og det er vigtigt også at fange børnene, fordi at børnene, især også hvis de kommer i gang med at få behandling hurtigt, jamen så er prognosen langt bedre, end den er hos voksne. Jamen hvad er så patogenesen? Hvorfor får man CRPS? I virkeligheden så ved vi det ikke, men vi ved, at der sker en hel masse ting, når det er, at man har udviklet CRPS. Man har lavet en masse forskellige studier, hvor man både har set, at der sker et eller andet, der hedder neurogen inflammation, det vil sige inflammatoriske tegn, altså rødme, varme, hævelser, smerter i det område. Og det er, fordi man ser en øgning i noget, man kalder proinflammatoriske cytokiner. Og det vil sige, at man får de her inflammatoriske tegn. Og det her, det er ikke noget, der kun foregår i huden. Det her, det er også noget, der nødvendigvis kan foregå inde i knoglerne. Og det er også derfor, at vi bruger nogle af de undersøgelser til at kigge på knoglerne, om de her inflammatoriske tegn også foregår derinde. Tilsvarende så har man nedregulering af de antiinflammatoriske, som skal sørge for at holde det her i gang. Der sker noget oxidativt stress, og oxidativt stress, ja, i cellerne, det er faktisk det, som der også gør, at man er begyndt at undersøge, jamen hvad så med C-vitamin, som måske kan nedsætte det her oxidativ stress. Og der har nogle studier vist, jamen man måske kan forebygge udviklingen af CRPS, hvis man får høj dosis C-vitamin. Vi ser, at der også sker noget med antistoffer mod vores eget autonome nervesystem. Der sker noget med PFR-sensibilisering. PFR-sensibilisering, hvor i selve det her område lige pludselig så begynder af stimuli, som ved blot berøring, som normalt ikke skal være smertefuldt, lige pludselig begynder at blive smertefuldt. Altså man får det, vi kalder allodyni. Vi kan få central sensibilisering, også hvor tingene ligesom spreder sig. At det ikke kun foregår lige i det område, hvor man er skadet, men at det netop spreder sig både nedad, men også opad svarende til ekstremiteten. Og også noget kortikal reorganisering. Så der sker en masse forskellige ting. Men de endelige patofysiologiske mekanismer, og det der lige gør, jamen hvorfor får den her patient CRPS, hvorfor får den her patient ikke CRPS, det kan vi ikke sige noget om. Også selvom der er sket nogle undersøgelser omkring genetikken, og genetikken kan ikke alene forklare noget som helst. Så hvad er det, vi ser, når det er, at vi får patienter ind med CRPS? Jamen typisk ser vi det som en eller anden bifasisk tilstand. Vi starter med en eller anden akut tilstand, og det er der, hvor vi især har alle de her rødme, varme, hævelse og også eventuelt ændret svedtendens. Det er meget af det, som vi især ser i det akutte stadie. Og i det akutte stadie, der ser vi også, at det starter ligesom om, hvis patienter nu starter med at have haft et brud, et håndledsbrud, hvor de beskriver, jamen det er simpelthen en form for indre knoglesmerte, men ret hurtigt udvikler det her sig til netop en form for brændende, jagende, skærende, stikkende smerte, som eventuelt spreder sig, og hvor det er, at de også får det her smerte blot ved berøring. Så er det, der også kan begynde det der knogleafkalkning, og det er derfor, det er det, som vi også kan se i den akutte fase. Typisk snakker vi om den akutte fase de første 6 måneder, men det er jo en arbitrær grænse, men grunden til, at vi også opdeler i akut og kronisk fase, det er, fordi det har noget at gøre med den behandling, vi bruger henholdsvis lidt i den akutte fase og i den kroniske fase. Men det, man bare skal være opmærksom på, når man ser på de her patienter, det er, de er så forskellige. Der er ikke 2 patienter, der er ens. Og det er også derfor, at behandlingen den skal individualiseres til de enkelte patienter. Og selvom det er, vi sagde, jamen røde med varme, hævelse osv., jamen der er altså også nogen, der starter med at være kolde, blå og svedende.
Nu kommer jeg med nogle eksempler på nogle patienter i den akutte fase først. Så altså, der kan I se, at der er noget rødme, og, men der er ikke særlig meget hævelse hos den her patient. Men der er noget rødme, og hvis det var, at patienten kunne selv få lov til at beskrive det, jamen, så er der også, at den er ekstremt varm, og den kan svede til tider, køre op og ned, og har allodyni, altså smerter ved berøring, som går hele vejen herop til. Hårene er også begyndt at ændre sig over på den her side. En anden akutterapestpatient. I kan se, at den ser helt anderledes ud. Her er det især hævelserne, som der er dominerende hos den her patient. Hvis vi så tager den sene fase, den kroniske fase, jamen det vi typisk ser, jamen det er smerterne. De bliver ved med at være der. Og det er stadig de samme typer smerter. Eventuelt kan det udvikle sig en lille smule, det vil sige igen gående proximal eller distal, det vil sige op og ned, svarende til ekstremiteten. Så begynder folk måske at udvikle noget atrofi, det vil sige, at benet det altså simpelthen bliver mindre. Kontrakturer er der også en vis risiko for at udvikle, og det er også derfor, man skal være på de her patienter. Det vil sige, at man får bevægningsskrænkning, så de simpelthen ikke kan bevæge i ledene. Og det kan også godt udvikle sig ret hurtigt. Hår, hud og negleforandringer, det er også nogle af de ting, som vi ser især i det kroniske stadie, men det kan også komme relativt tidligt med, at hårene begynder at være sorte, mørke og meget grovere. Muskelkramper og dystoni, det ser vi også hos nogle patienter, når det er, at de kommer over primært i det kroniske stadie. Men det, og i det kroniske stadie, der er det, at vi ser, at de der almindelige ting som temperatursvedninger, temperatursvingninger, svedtendens, hævelse, misfarvninger, at de går hen og bliver mere intermitterende, det vil sige, at de tilbagevendende kommer og går. Og det er også derfor, at vi ikke nødvendigvis altid ser alle de her ting, når vi så ser patienterne inde hos os. Det her det er nogle eksempler, jeg vil gerne have vist jer en video, fordi den her patient, som har kronisk CRPS, i videoen faktisk beskriver alle de symptomer, som han har. Og det er faktisk stort set dem alle sammen, når det er, man går igennem de kriterier, der er for CRPS. Men I kan tydeligt se, at neglene de ser anderledes ud. Man kan også se, at der er noget rødme, der går hele vejen herop til, og han har smerter ved berøring hele vejen herop til. Han beskriver også, at han netop har hårene, der vokser anderledes. Neglene, de vokser også meget, meget langsommere, end de gør på den anden side. Han kan stort set ikke klippe dem, også på grund af de her smerter ved berøring. Men derudover, så har han også det, der hedder dystoni, og det viser han på videoen, hvor det er, at hånden den en gang imellem simpelthen bliver tvunget i en stilling inden sådan her, og det er svært smertefuldt for ham. Så det er bare illustration af to forskellige kroniske CRPS-patienter. Det er en anden kronisk CRPS-patient, som I kan se. Og igen, det er tydeligt at se, at der er nogle negleforandringer. Der er også den der dystone stilling, det vil sige, at foden den er trukket i en forkert stilling på grund af, at musklerne de kramper sammen. I kan tydeligt se også misfarvning, og også der er noget med huden. Jeg nåede at sige en lille smule omkring, at den her inflammation, den altså også foregår inde i knogler. Og det er bare lige for at illustrere en lille smule, jamen hvad gør vi så? Hvad er det, man kan se på, når det er, at man har med de her akutte CRPS-patienter at gøre? Det er, at man kan lave noget, der hedder trefaset knogleskintigrafier. Og som nu er jeg ikke fra klinisk nuklear medicinsk afdeling, men det, de siger, det er, at der er en øget optagelse her på højre hånd sammenlignet med venstre hånd hos den her patient. Og det her det er faktisk en knogleskintigrafi, der blev taget på en patient for en uge siden over i vores klinik. Men altså, der er en øget optag i den sene fase på trefaset knogleskintigrafi, og det er ofte fokuseret omkring led. Men hvad er evidensen for, at man kan bruge det her, og hvor godt kan man bruge det her? Og hvorfor er det egentlig ikke skrevet ind i de diagnostiske kriterier? Jamen, det hænger en lille smule sammen med, man har lavet en hel række studier på det her område med trefaset knogleskintigrafi. Og det man ser, det er, jamen specificiteten og sensitiviteten afhængig af, hvilke studier der er. Jamen, specificiteten den ligger så måske 83-100%, eller sensitiviteten 31-50%. Og det man skal være opmærksom på, det er, at der hvor det er, der er høj specificitet og sensitivitet, altså det vil sige, at hvis man har CRPS, at den henholdsvis bliver positiv, eller hvis man ikke har CRPS, at den så bliver negativ, at den ligger inden for de første 5 måneder, efter man har fået CRPS, så falder det her ret hurtigt. Det her det er bare et andet sted, hvor det også ligesom bliver beskrevet igen, specificiteten på 75-100%, men sensitiviteten ligger dernede. Det, det blot betyder, det er, at selvom det er, at en CRPS-patient kommer ind i akut fase og får lavet en knogleskintigrafi,
Selvom den er normal, kan vi ikke ekskludere, at patienten har CRPS. Og det vi også bruger det til især, det er at sikre, at der ikke er differentialdiagnoser til patientens symptomer. Så alle vores patienter, de får lavet de her knogleskintigrafier. Derudover så får de også lavet nogle røntgen. Og røntgen, det gør vi på dem alle sammen, også især, når det er, vi kigger på dem i den kroniske fase, fordi at man kan se, at der sker noget afkalkning af knoglerne, til at det kan være meget svær afkalkning. Tilsvarende, at der kan ske noget nedbrydning af selve det yderste del af knoglelaget, og ske noget nedslidning, altså artikulære erosioner. Det her, det er en af vores patienter, som vi også fik. Og der kan I tydeligt se, at CRPS'en det er over på det her ben, hvor der også er en masse hudforandringer. Han har også meget, meget svært ved overhovedet at vaske det her ben. Så noget af det er simpelthen også, at der ikke kommer den almindelige fjernelse af død hud. Det her er hans røntgen. Og han var jo i kronisk fase, og I kan se, at der er altså ret forskel på, hvordan det er knoglestrukturerne, de ser ud herover. Det her det er på venstre ben, hvor det er, han har sin CRPS. Det her det er på højre ben. Og jeg er ikke røntgenlæge, men jeg kan godt se, at der er en forskel på de to fødder. Så igen, hvad er evidensen for overhovedet at bruge det her så? Ja, altså i virkeligheden, så kan man så se, det her det er den seneste metaanalyse, som der er blevet lavet på det her område. Men i virkeligheden, så kan man se, at de bedste undersøgelser, vi kan bruge, det er trefaset knogleskintigrafier og i den akutte fase. Men lige så snart det er, at vi kommer hen i den sene fase, jamen så bliver røntgen en lille smule bedre, fordi at den trefaset knogleskintigrafi, den går altså nedad. Så altså sådan, så man kan komme til at se nogle af de her forandringer hos de her patienter. Men stadig, så må man sige, at sensitiviteten og specificiteten, jamen den er altså endnu lavere hos de her patienter. Og det er også derfor, vi kan ikke bruge det her diagnostisk, men vi kan bruge det til at udelukke differentialdiagnoser. Og det vil jeg komme en lille smule ind på, fordi det er ekstremt vigtigt også at udelukke differentialdiagnoser, potentielt behandlige differentialdiagnoser også. Så hvad er Budapest-kriterierne? Nu har jeg nået at sige Budapest-kriterierne en del gange. Jamen Budapest-kriterierne, det her det er den, som vi også har lagt ind i den nationale behandlingsvejledning for CRPS. Men kriterien det er, jamen igen, vi startede med at sige, man skal have konstante smerter ude af proportion, både i tid og omfang, i forhold til den skade, man nødvendigvis har været udsat for. Derudover så har man nogle kriterier, der hedder, jamen når man snakker med patienten, så skal man også opfylde et eller andet. Tilsvarende, så skal man opfylde noget, når det er, man så undersøger patienten. Og inden for det her, jamen, så er det både noget med allodyni og hyperæstesi. Det vil sige netop det der med, at man får det der smerter ved berøring ind over følsomhed svarende til huden, som altså har spredt sig mere end bare selve det område, hvor det er, man har haft selve skaden. Det er temperaturforandringer, det er hudfarveforandringer. Ødem, det vil sige hævelser, det er ændring i forhold til svedtendensen. Det motoriske med nedsat bevægelighed, hvor vi sagde det der med kontrakturerne. Og tilsvarende motorisk dysfunktion. Man får nedsat kraft. Man får nedsat kraft, og ikke bare på grund af, at man har smerter, at man ikke har lyst til at bevæge den, men man får decideret nedsat kraft. Det her det er noget, der ikke kun foregår heroppe eller herude. Det her det er noget, der også foregår op i hjernen, som man kunne se, der er vist de der forskellige patofysiologiske mekanismer. Hård hud og negleforandringer. Og i bund og grund, alle de forskellige kriterier, der står her, det er meget af det samme, som der står, man også skal undersøge for. Og for at opfylde kriterierne, jamen, så skal man i hvert fald have 3 ud af 4 her på selve sygehistorien, og man skal have 2 ud af 4, når det er, man så undersøger patienten. For at opfylde Budapest-kriterierne for CRPS. Men altså, igen, man skal stadig have konstante smerter, som er ude af proportion. Der er nogle gange, jeg får henvist patienter med alle de her forskellige ting, men patienten har aldrig haft smerter. Så har patienten ikke CRPS. Tilsvarende, noget af det vigtigste også hernede, der må ikke være andre diagnoser, som kan forklare, at patienten har de her symptomer. Og der er rigtig mange differentialdiagnoser til CRPS, som kan medføre, at man reelt opfylder, som I så, de der sygehistorie og også undersøgelsestegn. Der er rigtig mange ting, der faktisk kan gøre, at man opfylder de ting, men hvor der er en anden god forklaring på, at man har symptomerne. Det kan både være et eller andet lokalt, altså i starten, når man får en fraktur, så vil man jo hæve op, så vil man have misfarvning, man vil have ændret temperatur. Nogle gange kan man også have ændret svedtendens i det område, og det er også derfor, vi siger, jamen,
hos ortopædkirurgerne. Jeg var lige ude på Hvidovre ortopædkirurgiske afdeling og holdt foredrag her i sidste uge, hvor de også spørger, jamen, hvor hurtigt vil I have dem afsted? Jamen, altså inden for den første måned kan det sagtens være som følge af, som følge af alt det, som der er foregået, når det er at selve traumet, men også selve den operation, de eventuelt har undergået, de her patienter. Tilsvarende så kan det være, jamen andre sygdomme, irriterende, det kan være, at man har en eller anden karsygdom eller noget andet, som også kan medføre, at man får alle de her forskellige symptomer. Til bindevævssygdomme, alle mulige reumatologiske sygdomme, kan også medføre, at man får alle de her symptomer. Det er bare helt i orden. Men vær opmærksom på, at der er rigtig mange ting. En af de ting, som vi også hyppigt får henvist, det er sådan noget, hvis det er, at man for eksempel har fået en nerveskade. En nerveskade, hvor det er, at den nerve, den forsyner et vist område. Den forsyner et vist område, både i forhold til muskulatur, i forhold til kar, i forhold til følesans. Så hvis det er, at man har symptomer, man ved, man har en bestemt nerveskade, og symptomer i det område, hvor nerven forsyner, jamen så har man ikke CRPS, så har man en mononeuropati med autonome forstyrrelser, fordi det skal være spredt ud over det område, hvor det er, at man har selve forsyningen af den her nerve. Når det er, vi så går i gang med behandling af de her patienter, så er det jo ekstremt vigtigt, at man netop er klar over, at der sker rigtig mange ting. Det så I jo ved det der billede med de der patofysiologiske mekanismer. Der sker jo rigtig mange ting. Jamen, vi har et eller andet traume. Jeg synes bare, det her det er meget illustrativt. Altså, så sker der den der inflammation, som vi snakker om. Jamen, det medfører, at vi får alt det her hævelse, rødme, varme, smerter, dysfunktion. Jamen, det skal behandles på en måde. Det kan være med steroidbehandling. Tilsvarende, jamen, så kan der også ske noget i knoglerne. Hvis der sker noget i knoglerne, jamen, så skal det også behandles. Det skal behandles på en anden måde med bisfosfonater. Og det er jo i den akutte fase, vi især ser de her ting. Men så sker der jo alle mulige andre ting, som vi kan se, både med hyperalgesi, det vil sige smerter, ikke bare ved berøring, men når det er noget, som vi synes er en lille smule smertefuldt, det vil være svært smertefuldt hos de her patienter. Og allodynin smerter blot ved berøring. Men altså, det medfører, at der er mange forskellige typer af behandlinger, afhængig af, hvad er det, som den enkelte patient primært er domineret af symptomer. Så hvad er mål for al behandling af de her CRPS-patienter? Vi skal så vidt muligt prøve at reducere smerterne, så godt vi overhovedet kan. Det har vi både nogle smertestillende midler til, men noget andet er især også træning i forhold til det psykologiske, men også terapeutisk træning. Så bevare og muligt forbedre funktionen. Hjælpe patienterne til bedre at håndtere de psykologiske faktorer som følge af sygdommen. Og det er derfor, vi både har terapeuter, og vi har også psykologer tilknyttet det her team. Gør patienten bedre i stand til at håndtere sygdommen i dagligdagen. Det er jo, hvordan er det, man fungerer i dagligdagen. Og det her, det er en sygdom, som ikke kun rammer patienten. Det her, det er en sygdom, som rammer hele den familie, som patienten lever sammen med. Og det er også vigtigt, at også eventuelt at kunne håndtere den familie. Giv patienten høj livskvalitet. Det er det, det handler om. Alt, hvad vi kan gøre for at give patienten bare noget højere livskvalitet. Så derfor, patientundervisning kan ofte være en rigtig, rigtig god ting, og det er også derfor, vi kører blandt andet en CRPS-skole, både for patienterne, men også for pårørende. Tidlig behandling er vigtig. Jo hurtigere man kommer på dem, jo bedre. Men igen, ortopædkirurgisk afdeling, hvor det er, at de har et eller andet traume, de træner dem, og de får rigtig mange af de her patienter til, hvor det er, det falder ned, og hvor vi ikke ser dem. Og det er derfor, det alligevel er en relativt sjælden sygdom. Men altså på dem med det samme, og nedbringe smerterne så hurtigt som muligt, og prøve at få dem i gang med den terapeutiske træning, og så eventuelt også kombineret med det psykologiske. Den rigtige behandling er meget forskellig fra patient til patient, og det er det, som I kunne se, det der med, at alle patienterne er meget, meget forskellige, både som I så på billeder, men også i forhold til de patofysiologiske mekanismer, der ser vi da en lille smule forskelligt, hvordan det kommer til udtryk hos den enkelte patient. Og derfor skal det individualiseres. Det handler om teamwork,
når det er, at vi skal behandle de her patienter. Og nu vil jeg blot illustrere, hvordan det er, vores team er opbygget. De har jo også et team tilsvarende her i Odense, og de har det også i Aarhus, de har det også andre steder, og jeg vil komme ind på også, hvorhen det er, behandling den ellers foregår. Men den måde, som vi er opbygget, det her, det er alle de personer, som der er involveret i henholdsvis behandling og udredning i vores center. Vi har både en neurologisk klinik, hvor det er, vi har neuropsykologer og andre neurologer. Så har vi også ansat en anestesiolog, som kan lave nerveblokader. Vi kan indlægge de her patienter. Vi har to faste sengepladser, sådan så at vi kan indlægge de her patienter. Også hvis det er, at de kommer langvejs fra, og de ikke kan komme ind til intensiv træning dagligt, jamen så har vi nogle muligheder for at indlægge de her patienter. Vi har et tæt samarbejde med tværfagligt smertecenter, hvor det er, at vi også har smertesygeplejersker og også smertelæger derfra. Ortopædkirurgisk afdeling, rigtig mange af de her patienter kommer jo fra ortopædkirurgiske afdelinger, fordi de netop har været indlagt, og de har fået skruer og skinner og alt muligt opereret ind. Og der er altså nogle gange, hvor det er, at man bliver nødt til at have en vurdering sammen med ortopædkirurgen, jamen hvor mange af de smerter, som patienten har lige nu, er som følge af eventuel fejlstilling, som følge af pseudoartrose, at tingene ikke er vokset ordentligt sammen, eller som følge af nogle af de her skinner. Nogle gange så har vi nogle patienter, som siger, men jeg kan jo nærmest se skruen, den er på vej ud igennem huden. Og det måske også medfører nogle af de her smerter, fastholder nogle af smerterne. Så derfor er det vigtigt også at have ortopædkirurger med ind over. Tilsvarende også osteoporosefolk. Ja, men det er jo, hvis vi skal give det her bisfosfonat, hvis der er involvering af knoglerne, så kan vi også blive nødt til at skulle have det ind over. Terapeutisk behandling, det her det er i forhold til udredning, både neurofysiologi, nerveledningsundersøgelser, ultralyd af nerver, som vi laver, og det er knogleskintografier, som vi laver. Vi har tilknyttet diætist, vi har tilknyttet socialrådgiver, og det har vi især, når det er, vi også kører vores CRPS-skole. Og så har vi jo noget tæt forskningsmæssigt samarbejde, blandt andet med smerteklinikken i Aarhus. Så i forhold til national behandlingsvejledning, der skal fysioterapeuter på, der skal ergoterapeuter på, psykologer skal på, og så afhængig af, er vi i den kroniske, eller er vi i den akutte fase, så kan der være forskellige behandlinger. Afhængig af, hvis der er inflammation, jamen, så er det en god idé at bruge noget steroidbehandling og lynhurtigt få det her ned. Og det er jo det, vi også anbefaler, når patienterne er på andre afdelinger, eventuelt også inden det er, at vi for eksempel ser patienterne, kom i gang med dem med det samme. Og der har vi lavet nogle forslag til, hvordan man kan bruge det her. Tilsvarende, hvis der er der øget knoglemetabolisme, hvad man så kan gøre i forhold til bisfosfonaterne. Og tilsvarende, hvis vi er over i den kroniske fase, og mange gange sammen med det her, også i den akutte fase, jamen så kan der være forskellige farmakologiske behandlinger, som også kan være relevante. Når vi så kigger på, jamen hvad er evidensen for at bruge alle de her forskellige typer af farmakologiske behandlinger, altså tabletbehandlinger og lignende. Jamen det, der er god evidens for, det her det er det seneste systematiske review, der er lavet i 2018, hvor det er, man siger, jamen der er stadig rigtig god evidens for brugen af bisfosfonater og steroider. Men lige så snart vi går ned og kigger på andre tabletbehandlinger til CRPS-patienter, jamen, så er der simpelthen ikke lavet nok studier og gode studier til at sige, jamen, hvad er det, man skal vælge til CRPS-patienter? Og det er også derfor, jamen, altså, the quality of the trials remain variable. Og derfor så må vi sige, jamen, hvad er det så, vi gør med de her patienter i forhold til tabletbehandlinger? Jamen, det, der ofte virker, og som også fungerer hos CRPS-patienter, det er, at så behandler vi lidt ala, hvordan det er, vi har evidensen i forhold til almindelige nervesmerter. Fordi det er meget nervesmerter, de beskriver. Også hos CRPS type 1-patienterne, så beskriver det som en form for nervesmerter. Så altså, det her det er de internationale anbefalinger i forhold til, hvis det er, man har neuropatiske smerter. Og det er mange af de behandlinger, som man kender til. Gabapentinerne, lyrica, sauten, amitriptylin, cymbalta. Det er sådan nogle behandlinger, som vi snakker om her, som første valg. Og så når der man går igennem andenvalgsbehandlinger, så kan man bruge nogle plastre. Man kan bruge botulinumtoxin, er begyndt at komme ind netop også. Men man skal aldrig begynde at bruge nogen, altså sådan noget som at putte plastre på, eller at sprøjte botulinumtoxin ind hos nogle akut-CRPS-patienter. Så provokerer man det her alt for meget. Så der snakker vi mere om hos kroniske CRPS-patienter. Og så er der en række behandlinger, som er inkonklusiv rehabilitation om, og som vi anbefaler, jamen, er vi derude, så send den til højspecialiserede centre, sådan så, at man kan prøve at jonglere rundt med de præparater. Og lad være med at gøre det selv.
så findes der jo, i og med, at der sker så mange ting hos de her patienter, jamen så findes der selvfølgelig også andre behandlinger. Jamen vi har behandlinger også til dystonien, som I så med den her mand, som der trækker ind i hånden. Søvnproblemer skal behandles, depression skal behandles, iskemi, hvis det er, at man får karkontraktioner, så skal det behandles. Tilsvarende så har vi også mulighed for at lave nogle blokadebehandlinger hos nogle af de her patienter. Men det er sjældent det, der er den langvarige løsning at gøre. Sidste ende, så er der også mulighed for kirurgi, hvor det er, at man går ind og lægger en bagstrengstimulator, som også kan have effekt. Og der, hvor den evidens er allerbedst, det er faktisk til CRPS-patienter og failed back surgery. Meget kort, ja, jeg nåede at nævne det her med C-vitaminer. Og der er altså nogle studier, som viser, at man kan måske nedbringe risikoen for udvikling af CRPS, hvis det er, at man tager høj dosis C-vitamin. Altså helt op på det der 500 mg i 50 dage. Men når man først har udviklet CRPS, så er der ikke nogen evidens for, at det ændrer på selve forløbet. Men det gør til gengæld, at vores patienter, hvis patienterne skal undergå nye operationer, som kan være indiceret, jamen så anbefaler vi altid, at de tager C-vitaminer. Og så vil jeg overlade ordet til Trine. Tak. Jeg vil først lige sige hej. Det betyder meget, at jeg kan være med til at skabe fokus på CRPS, som jeg selv er ramt af, og nu på vegne af nære venner, som jeg har lært at kende igennem min rejse med CRPS. Jeg er en ung pige på 23 år, som ikke har haft kontrol over min krop de sidste 3 år, som jeg nu vil fortælle om, hvorfor jeg ikke har. I 2016 kom jeg ud for en arbejdsskade, hvor jeg ikke kunne strække mit højre ben ud. Efter nogle scanninger fik jeg en artroskopi, blot 10 dage efter skaden den opstod. I dette tidsrum gik det rigtig hurtigt med at komme videre i vores sundhedssystem. Jeg vågnede op efter en simpel kikkertoperation, som billedet her viser, hvor mit ben det sov, troede vi. Her var på den måde sjovt, at jeg både skulle have min mor og veninde med på toilettet, fordi jeg ikke selv kunne løfte mit ben. Og det er for den dag, vi ser her på billedet. Lægerne sagde, at det var normalt det første døgns tid, at benet det havde den her nærmest sovende fornemmelse. Men efter 5 dage, hvor benet stadig sov, så var det ikke så sjovt mere. Der var nye symptomer på blodprop på grund af hævelse og kulde i benet. Heldigvis så var der ingen blodprop, men jeg blev indlagt, fordi det ikke er normalt at have en ung pige, som har så sovende et ben. Men da yderligere 2 dage efter stadig ikke kunne gå, så bliver jeg udskrevet og får at vide, du må sætte tiden an, og så får du tilknyttet en fysioterapeut. Her var jeg 20 år, lam i benet, blev udskrevet i kørestol, og mit ben det var som bolledej, som min tilknyttede fysioterapeut sagde. Vi lever i et velfærdssamfund, hvor vi af skat betaler til blandt andet læge- og sygehusbesøg. Men når vi kommer i en situation som os med CRPS, så er det som oftest ikke hjælp at få, og der er ikke nok viden til, at lægerne de ved, hvad de skal gøre ved os. Min fysioterapeut fik mig i vandbassin, strømbehandling, akupunktur, nedkøling med isterninger og massage, og bare det at skulle cykle på en motionscykel var svært for mig. Da jeg begyndte at få lidt bevægelighed tilbage, havde jeg følelsen af at gå på glasskår, brændende og jagende smerter, som Bo han også snakkede om. Benet det begyndte at blive iskoldt, og lige meget hvor mange tæpper jeg havde over benet, så var det stadigvæk koldt. Og så begyndte det at blive blåt, og det begyndte at blive rødt, som billederne heroppe de viser. Jeg blev på en måde en form for forsøgskanin for både mig selv og systemet i forhold til medicin. Jeg fik smertestillende, som i sig selv kan være med til at gøre tingene værre eller bedre for patienter. Jeg blev mere syg. Jeg tabte mig over 10 kilo, sov hele tiden og kunne ingenting spise. Jeg kom igennem mange forskellige præparater for endelig ende på det, jeg er i dag, som er lyrica, som har kunnet tage de værste glasskårfornemmelser. Så i dag der går jeg ikke på glasskår, kun når jeg kommer til at overanstrenge benet. Det var enormt frustrerende for både mig selv og min familie at være i, og jeg bekymrer for fremtiden. Og jeg tænker, hvad vil I her i salen tænke, hvis det var jeres børn? I vil tænke hjælp, støtte, rådgivning
Og så vil I sidde tilbage med afmagt, frustrationer, og I vil føle, I ikke blev hørt i systemet. Det er i hvert fald de samme ord, der går igen, når jeg snakker med andre CRPS-ramte, som jeg mødte igennem vores nu snart etårige patientforening. Når man bliver kronisk syg, så rammer det ikke bare den sygdomsramte, men det rammer også de pårørende og omgangskredsen. Problemet med os CRPS-ramte, det er bare, det er svært for os at forklare, hvad er det, vi fejler. Og det er jo netop det her med, at der er ikke mange, der kender til vores sygdom. Der var ikke nok fremgang i træningen ved mig på sygehuset, og mit ungdomsliv med Sabador, det kørte bare forbi mig. Og her var det meningen, at jeg skulle være ude at rejse, og jeg skulle have flyttet hjemmefra. Men i stedet så var jeg afhængig af krykker, kørestol og kunne bo hjemme med mine forældre. Jeg skulle videre i systemet og kom derfor til egen læge, som ikke kendte til CRPS. Her sad jeg alene og fik at vide, vi kan ikke hjælpe dig, for du er tilknyttet Hjørring sygehus. Og jeg kan lige så godt sige, med, som det er, her gad jeg faktisk ikke mere. Ung pige, jeg kunne ingenting og få at vide, at jeg ikke kan få hjælp. Jeg var opgivende og følte mig enormt hjælpeløs. 4 måneder efter kommer jeg endelig i en nerveledningsundersøgelse. Ved hjælp af mine forældres faglige viden som sygeplejersk og ergoterapeut. Jeg fik svaret på undersøgelsen over telefon, og i grove træk så lød det her svar. Der var ikke noget at se. Du må se tiden an. Det kunne jeg ikke acceptere. Og vi kom derfor til møde en uge efter på sygehuset. Her fik jeg diagnosen refleksdystrofi, som ingen af os havde hørt før, selvom min mor er sygeplejersk og far er ergoterapeut. Og denne diagnose den fik jeg efter, jeg viste billederne af mit ben på telefonen. 4 måneder efter, jeg vågnede lam op i benet, får jeg endelig en diagnose. Langt om længe kom jeg så endelig videre ud på en smerteklinik, hvor jeg her fik hele pakken, som de kalder. Jeg fik en læge, jeg fik psykolog, jeg fik fysioterapeut og en socialrådgiver, da de følte, det var nødvendigt for mig. De sagde til mig, vi skal nok få dig til at gå igen, og når du er kommet så langt, som du er, så tror vi, at du kan komme videre, men vi kan ikke garantere smerterne for dig. Og på det her tidspunkt, der var jeg afhængig af krykker, men jeg gik rigtig grimt. Og mit ben, det var som om, når jeg gik, så gik jeg simpelthen og faldt sammen. Men fordi jeg havde rejst mig fra kørestolen, og nu gik sådan her, så troede de stadigvæk, at der var fremgang. Jeg sagde til dem, at jeg gerne ville til Roskilde og studere, og de sagde til mig, at når du kommer så langt, som du er nu, så skal det nok blive en realitet. Det at komme til et helt team med den her pakke, og blive taget seriøst, ikke bare benet, men hele min krop, det har hjulpet mig. CRPS'en har ikke bare ramt min krop fysisk, den har også ramt min krop psykisk meget endda. Jeg har haft 4 tilbagefald i benet de seneste 3 år, og efter jeg kom til skade, med benet, og det er jo heldigvis altid gået ud over det dårlige ben, i stedet for det gode ben. Og på den måde, så vil jeg også kalde det tilbagefald, fordi jeg kan mærke, at jeg har haft det bedre igennem de her 3 år. Og jeg håber inderligt, at med den her tale og Bos ord, at vi kan få skabt mere fokus på CRPS. For jeg er ikke den eneste med CRPS. Vi er mange, rigtig mange i landet, som har brug for hjælp. Jeg er formand for CRPS-foreningen Danmark, som er skabt for sygdomsramte, pårørende og andre, der er interesserede. Et af vores formål er at skabe fokus på sygdommen. Vi oplever, at der er stor mangel på viden inden for CRPS, både hos de fagprofessionelle, men også i befolkningen generelt. Vi ønsker, at CRPS bliver en del af sygdomsdebatten i Danmark, da CRPS-ramte oplever en stor forskel i diagnostisering og efterfølgende behandling, alt efter hvor vi bor hen i landet. I foreningen der vil vi skabe et netværk samt fællesskab for de ramte og deres pårørende, så hverdagen for CRPS-ramte bliver mere tålig og livskvaliteten kan højnes. Jeg er heldig at komme ind på CRPS-klinikken nu, og startede på mit drømmestudie tilbage i september. Men det at skulle klare et studie, samtidig med at takke en kronisk sygdom, har sine udfordringer. For hvad så med studiet og fritid? Jeg kan ikke holde til at arbejde. Jeg har smerter, kan ikke ofte klare at have strømper på, og jeg kan ikke have sko på. Og som I kan se, så er jeg også trådt op i strømpefødder i dag.
Ja. Jeg kan ikke gå langt. Jeg får træthedsanfald, som jeg kalder for den såkaldte mur. For jeg føler, lige snart det her træthedsanfald det kommer, så føler jeg, at jeg har influenza. Jeg har hukommelse og koncentrationsbesvær, som kan være svært at få til at passe med studiet og det sociale liv, da jeg hele tiden må planlægge og prioritere min kraft og energi. Fredagsbar, byture, cafébesøg er derfor en løbende prioritering for mig. Jeg kan stoppe klokken 7 og føle, at jeg er klar til at gå i seng klokken 10 eller 12. Jeg lever i en hverdag, eller en usikker hverdag, hvor jeg har fået angst for at komme tilbage eller komme til skade med mit ben. Jeg er usikker, jeg er nervøs, frustreret og ved samtidig, hvor vigtigt det er at være positiv, da man med en positiv indstilling kan komme langt. Så det er en rigtig svær balancegang. Slutlig vil jeg gerne takke min bestyrelse, som valgte at gå ind i den her sag fra første dag, vi mødte hinanden, om at sætte fokus på CRPS, og Ida, som jeg startede det hele op med tilbage i 2018. Jeg har lige nogle billeder her. Og det er fra et tilbagefald, jeg havde, hvor jeg tabte en tallerken ned over foden. Og som I kan se, så er den fod virkelig ikke pæn. Og det tidligere billede her, det kom efter, jeg tabte tallerken. Min fod den begyndte at blive skæv. Det er Ida, som jeg startede det hele op med i sidste år. 80% af min bestyrelse har CRPS, og derfor kan det være svært at få lavet de ting, vi gerne vil i forening, fordi vi alle sammen er syge, eller de fleste af os er syge. Derudover vil jeg gerne takke mine forældre for hurtigt at kunne komme igennem det her, for uden deres ressourcer, så var jeg aldrig kommet så langt, som jeg er i dag, og ikke mindst den store opbakning, vi har fået rundt omkring i landet med foreningen. Jeg er rørt, og jeg er stolt, og jeg er meget taknemmelig for, at jeg må få lov til at være her i dag. Tak. Bare lige helt slutligt, sådan så I ved, hvorhen er det, at I kan henvise patienter til, hvis det er, at I oplever, at der er nogle patienter, der begynder at udvikle CRPS. Jamen altså, på regionsniveau i forhold til neurologien, der kan I se både inde hos os, det er Aarhus, det er Aalborg, det er Roskilde, det er Odense, og så er det Esbjerg. Den kan ikke komme væk. Okay. Til allersidst så vil jeg sige, jamen altså, hvis det er, I vil søge mere information omkring det her, så, så har vi de nationale behandlingsvejledninger, som ligger inde på både på Dansk Neurologisk Selskabs hjemmeside, men også inde på hjemmesiden for CRPS-klinikken inde på Rigshospitalet. Så der kan I altid finde vejledningerne, herunder også vejledning i forhold til, hvis I vil vide, hvordan man skal behandle neuropatiske smerter med de forskellige tabletbehandlinger og lignende. Det ligger alt sammen derinde, og både i forkortet version, men også den lange version, hvor det er, at man netop kan, finde de her derinde, altså national konsensus omkring CRPS inde på Dansk Neurologisk Selskabs hjemmeside. Og så vil jeg bare slutte af med det der. Tak. Og vi har lige tid til en enkelt spørgsmål, eller to måske, fra salen, hvis der er nogen. Jeg vil lige spørge, du snakke lidt om, der er nogle kønsratio i det her. Hvordan er det? Fordi når jeg nu kigger på CRPS-foreningen, så er det et overvægt af kvinder, der deltager der på billedet i hvert fald. Er det også dit indtryk af det, du kender? Ja, det er det. Ja. Dem, jeg møder, det er min bestyrelse, det er ene kvinder. Ja. Men jeg har også mødt nogle mænd i forbindelse med vores arrangementer rundt omkring. Der er få mænd, men vi er flest kvinder. Det tør jeg godt at sige. Altså, det er jo multifaktuelt, det der gør, at man udvikler CRPS. Det er ikke kun genetikken. Det er jo lige stand som også inden for neurologien med sklerose. Jamen, der har vi også en overvægt af kvinder. Og hvorfor har vi det? Det ved vi heller ikke. Det er også multifaktorielt. Og det ser vi altså også her hos CRPS-patienterne. Det er ikke bare genetikken, og heller ikke bare det, man er kvinde. Der er en masse andre ting, der ligesom er med, men på en eller anden måde, så må vi jo sige, at i og med, at vi ser så mange flere kvinder, jamen, så må der være et eller andet alligevel hos kvinderne. Ja. Kunne man forestille sig at begynde at forske i, hvorfor man får CRPS? Der sker allerede en masse forskning, og der er faktisk
nedsat en gruppe under IASP, The International Association of Study of Pain, altså en fokusgruppe bare på CRPS, og hvad er det, man skal forske inden for netop både behandling og optimal behandling igen. Lige nu så kører behandlingerne i forhold til den evidens, der er for nervesmerter, og ikke så meget specifikt på CRPS. Så alle de her ting foregår, og det foregår sideløbende, og vi prøver også at være med i nogle af de studieting, og tilsvarende så foregår der især også rigtig meget, blandt andet i Aarhus. Vi har ikke set, at de patienter, som der udvikler CRPS, har nødvendigvis en anden sygdom i kroppen. Man har lavet nogle opgørelser over, jamen, er det typisk, hvis man får en radiusfraktur, altså et brud på håndledet, eller er det ankel eller sådan noget. Og ja, på den måde, så ser vi, der er nogen, som der i et eller andet omfang, at vi hyppigere ser CRPS-udvikling ved, end ved andre tilstande. Men altså ikke, at det har også været diskuteret tidligere, der har man jo faktisk sagt, at det var en hysterisk tilstand. Ikke også? Og det er jo klart, at det man er jo gået fuldstændig væk, fordi man kan finde en masse forskellige patofysiologiske mekanismer, der foregår i det her, hos de her patienter. Ikke også? Som det, ja. Jamen, det rammer lige ind i min kommentar. Jeg er lægefaglig direktør, Peter Jest, og jeg arbejder tværregionalt som formand for en gruppe, der skal kigge på det, der hedder funktionelle lidelser, og hele den diskussion, der også er med ME og så videre for tiden. Og der synes jeg, det er rigtig godt, at I kommer her og fremlægger, at der er et fagligt grundlag for det, og der er en patient, der er med og kan fortælle om den her historie. Fordi det rammer jo lige ind i, hvor er de her patienter henne, hvor finder vi jer henne, når I sjældne dukker ind i noget helt andet, som du også forklarer, hvor du vil opgive det hele, fordi man ikke er opmærksom på det. Alle de steder, hvor patienter nu falder ned mellem forskellige stole, så vil jeg bare sige tak til jer. Det er så vigtigt, at der er en patient med i den her situation. Det er okay, Peter. Ja, jamen vi er ved at være ved nejs ende og sige tusind tak for jeres bidrag til UH Talks. UH Talks er på igen i næste uge, hvor vi skal kigge lidt på, hvad der sker med et nyt UH. Det er interventionsgruppen, der skal beskrive de tanker, der er om de muligheder, vi har på nyt UH. Og et nyt spørgsmål, det når vi ikke rigtigt, fordi vi løber ud for tid, men jeg tror, at de stadigvæk er her, så du kan spørge hernede. Ja, tusind tak.